Denne her video, den skal handle om at genkende masker. Og herover på den her prøve her, der har vi glatstrik. Det er retstrik på retsiden og vrangstrik på vrangsiden. Og det er retsiden, der er oppe. Herover der har vi en omvendt glat. Det vil sige så, at det er vrang på retsiden og ret på vrangsiden. Og det er så retsiden eller vrangsiden, der vender opad. De to er i virkeligheden ens. Så herover der er ligesom vrangsiden, der vender op, og herover det er glatsiden, der vender op. Det her, det kalder man omvendt glat, og det her, det kalder man glat. Hernede, der har vi retriller. Der er der strikket ret på retsiden og ret på vrangsiden. De her prøver her, de har lige mange masker, og de har lige mange pinde. Det, der er karakteristisk for dem, det er, at de to her, de er selvfølgelig er ens. Hvorimod den her nede i retstrik, den er både bredere, men den er også lavere, fordi at retmasken er mere kompakt. Den første, vi skal se på, det er den her op glatstrik, så jeg tager den lige af. Når man har sådan en glatstrikket prøve her, så er det helt naturligt, hvis man ikke har gjort noget i opslaget eller i kanterne, at den så ligesom vil rulle, og den ruller mere for opslagskanten, end den gør i aflukningskanten. Og nu er den her strikket relativt fast, så den ruller ikke så meget, men man kan se kanterne her, den ruller også næsten halvanden maske om på vrangsiden og ligger sig heromme på vrangsiden. Den er i virkeligheden en anelse bredere, hvis man lige glatter dem ud. Heroppe der har jeg min aflukningskant og en retmaske. Den har vi lige her. Og nu tager jeg min saks og peger med. Man siger, at man kan kende retmaskerne, fordi de ligger og ligner små V'er, altså ned her og op her. Det her det er en maske. Det her det er maskens ene ben og anden ben, og så går den bagom, og det er derfor, jeg har taget den her lidt spidse saks her, så går den bagom den næste maske. De ligger ligesom i lykker og låser hinanden oven på hinanden. Og det her, hvis man skulle tælle pindehøjden, så er det her den samme maske i pindehøjden. Det er altså den pindehøjde kolonne, man læser i. Og maskebredden, så går man den anden vej. Men her i de glatstrikket, der har vi altså maskerne liggende lige her. Det her, det er en ret maske. Og gør det endnu tydeligere for dig, så vil jeg lige sy sådan et maskesting ovenpå her. Det kan man nemlig ret let gøre her i retstrik. Og det er ikke for, at du skal lære maskesting. Det her, det er bare for, at du ligesom skal kunne se masken. Den ser altså sådan her ud. Nu fik jeg strammet lige lovligt. Sådan der. Det her, det er altså sådan, at du kan kende retmasken. Sådan ser den ud, og så går den herom bagved. Og det kan du næsten se her, hvis jeg tager den tæt nok på, at den ligesom ligger herom bagved. Jeg kunne lige tage en til her. Du ser den næste maske, den ligger her. Det her, det gør jeg i glatstrik. Der er det rigtig let. Det er knap så let i omvendt glat, men jeg skal gøre mit bedste for at vise det. Det her, det var altså retmaskerne her i glatstrik. Her der har vi vores vrangmasker, og hvis man trækker sådan helt tydeligt, så kan man se, at her, der ligger masken, og det betyder jo altså, at det er det her oppe, at man ligesom genkender det, det man kalder det omvendte U. Nu stikker jeg lige ind her, sådan der. Og så vil jeg på samme måde lige tegne masken igen her med et maskesting. Og her der kan jeg ikke bare lige gøre det i sådan nogle hurtige hug, eller det kan man måske godt, men jeg har aldrig syet et maskesting i omvendt glat før. Så. Men jeg kan godt genkende mine masker. Jeg syer også lige i masken nedenunder her. Jeg tror, jeg tager masken ovenover, fordi det gør det tydeligt at se her. Går jeg lige op her. Sådan der. Og så syr jeg lige masken her ovenover. Bum, bum, lum, bum. Og tager det om på vrangsiden her.
Så man ser, så ligger det ligesom, garnet ligger her og er sådan to buer. Sådan der. Det er altså to pinde. Det her, det er den ene pind, og det er den anden pind. Og hvis jeg hiver ud i det her virkelig meget, så kan man næsten se masken, den ligger herinde. Nu skal jeg lige have min lille nål at pege med. Prøv at se her, der ligger masken. Og kør nedenunder den her. Og her har vi masken. Kør den nedenunder her igen. Så hele det her, det er altså en maske. Og vi har den hernede igen. Det er lidt svært at identificere dem her på vrangsiden. Men man kan hele tiden sådan se, at når man har den her bue her, det omvendte u, eller en sur mund, eller hvad man nu vil kalde det, en paraply, liggende hele vejen hen her, så har man sine masker i bredden. Så man tæller altså sådan her. 1, 2, 3, 4. Den hernede ved siden af, den tæller altså ikke med. Det er, hvad hedder det, den tæller ikke med. Og når du tæller i højden her, så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6. Den, der ligger her, det er ligesom mellemrummet mellem maskerne. Så det er en maske, mellemrum. Maske, mellemrum. Maske, mellemrum. Sådan her. Det var altså vrangmaskerne. Her der har vi så retrillerne. Og måden, at man kan kende forskel på dem. Og hvad hedder det, vrangmaskerne? Vrangmaskerne, de lå var meget tætte her. Så her mellem vrangrillerne, der ligger der ligesom en glat rille, en vrangrille. En glat rille, en vrangrille. Eller pind, kan man ligesom sige. Så det er også noget af det, der gør, at den ligesom bliver bred i det, i stedet for flad. Det er, at maskerne de ligesom får meget mere fylde. Og nu vil jeg lige prøve at sy en, ligesom jeg syede de andre, sådan, så du kan genkende den. Hvis vi nu dykker ned og starter med, hvad hedder det, vrangrillen her, så ligger den lige her, sådan der. Og så syr jeg lige op her, for så ligesom se, det her, det er ligesom vrangrillen. Bum. Så har vi den på plads. Den var let nok. Så ovenover den, der har vi sådan en lille retmaske her. Og den ligger så lige her og putter sig, inden der kommer en vrangrille igen. Så ligger den lige her ovenover og putter sig. Så vi har altså en vrang og en retrille. Og det kommer så til at se sådan her ud, fordi den ligesom skifter mellem at være vrangrille, retrille, vrangrille, retrille. Eller det er jo ikke en rille, men en pind. Riller, det lyder bare sådan, for man siger jo ret riller. Så nu tager jeg lige alle prøverne frem en gang til. Ja, der har jeg så mine strikkeprøver igen på en plade. Og herover der havde vi glat strik, der var de her V'er her. Herover der havde vi vrang, der var de her omvendte uger. Mellem ugerne, der ligger der en rille her. Den skal du ikke tælle med, når du tæller dine masker her. I din omvendt glas, så tæller du 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og så videre. Ligesom jeg har tegnet dem ind her. Hernede i retrillerne her, der trækker sig meget sammen, der havde vi en vrangrille og en glat rille. Og det kan være lidt svært at se nu, men hvis jeg hiver lidt ned i den her, så kan man næsten se, at vi har det omvendte u. Oven på det, der har vi et V. Jeg håber, at den her video her, den har gjort dig lidt klogere på det her med at kunne kunne genkende dine masker og kunne se forskel på ret og vrang. Det, der er helt tydeligt her ved vrangmasken, det er ligegyldigt, hvor meget jeg hiver i dem. Så kommer der ligesom ikke nogen retrille mellem den, som der gør hernede, hvor den er skiftvis. En vrang og en ret. Der er det bare de her meget tætte buer. Der er de omvendte uger, og så er der u-buen. Det er ligesom det, du kan se, og det er det, der gør, at du kan kende forskel på de to her. Og så vil den her, den vil altid være glat, hvis du vender den om. Den her, når du vender den om, så har den præcis de samme riller på den anden side. Så det var sådan lidt om maskegenkendelse.